Vi kan lige passende se, om danskerne mener det samme som jer. Vi har sendt vores reporter Julie Sjøen et smut ud i parkerne for at høre, om danskerne de, for det første er villige til at samle hundelort op, og om de vil have penge for det. Se med her. Jeg er taget i Frederiksberg her for at se, om danskerne gider at samle hundelort op som den her for penge. Så nu har jeg taget penge med, og jeg har taget poser, så nu bliver det spændende. Jeg kunne ikke få jer til at samle den her hundelort op. Jeg har nogle poser herovre. Nej. Nej. Okay, men hvis jeg nu tilbyder jer 20 kroner for at gøre det. Nej tak. Nej tak. Nej. Kunne jeg få dig til at samle den her lort op? Det vil du gerne. Ja, bare jeg ikke får skyld for at lage den. Kunne jeg få jer til at samle den her hundlort op? Og jeg har poser af det hele. Altså, hvis det er, du beder mig om at gøre det, så vil jeg gerne. Okay, jamen, det vil jeg rigtig gerne have, at du gør. Okay, så kan du pose. Ej, altså, det er lidt ulækkert, ikke? Kunne du tænke dig at samle den der lort op? Nej. Jeg har nogle poser med. Ja, nej, ikke når det ikke er min hund. Nej. Den. Hvad nu, hvis jeg gav dig 20 kroner for det så? Nej, heller ikke. Tak. Tusind tak. Så for penge vil du ikke gøre det? Kom altså. Hvis der var mange penge, så kunne man vel altid gøre det. Hvis jeg kan tilbyde dig 50 kroner? 1000 kroner, så kunne jeg godt gøre det. Okay, så 900 kroner, så samler du ikke den der 100. Nej. Hvis jeg fik en pose, sådan noget, så ville jeg måske ikke gøre det, men... Jeg har poser her. Hvis man får 20 kroner for det, er det så ikke i orden at gøre? Jo, hvis man har brug for 20 kroner, så er det vel okay, måske. Hvis jeg tilbyder dig et job, hvor du fik 20 kroner per hundelort, du samlede op, hvad så? Ja, så vil jeg da godt tage det. Jeg skulle måske lige have undskyld på forhånd, at der var en del close-up-billeder af en meget ulækker hundelort. Er I overrasket? Lotte, du sagde lige at sige her, at der er mange, der siger ja til samme hundelort. Det synes jeg faktisk er flot. Altså, det er da at udvise samfundssind. Altså, fordi i princippet kunne Julie jo også selv have gjort det. Så det synes jeg egentlig, altså især det der med, at de får at vide, at de kunne have det som job, så vil de gerne. Det tyder på, at jeg tror faktisk nogle gange, man skal opstille folk, altså man skal fortælle folk, hvad det er. De er en del af, også det som Thomas siger, men også siger, at altså, det er det, der er dit job, altså, og så kan du jo bare lade være. Men jeg synes egentlig, jeg var faktisk overrasket over den fine modtagelse.